det her er en trist dag. Det var meningen, at vi skulle lave film med denne her person og nogle andre. Men de var her så ikke i dag. Og vi kan heller ikke i morgen. For så er det mandag. Og denne ugle her er meget sej. Og det er hovedrollen. Hvis I venter en smule, så kan I se, hvordan det bliver. Bare vent. Sådan her bliver uglen på et tidspunkt. Jeg kan sige kongen. Kan se. Han får. For helvede, mand. Den her ugle kan godt gøre noget bedre end det der. Sådan en her på hovedet. Sådan en her, en krone. Som jeg vandt her at slå katten af tænden. Se, det er guld. Ægte guld. Og så synes jeg også, at det der film, der kommer til at være mange episoder. Og hold det kæft, jeg er dårlig til at styre den her. Det her, det bliver så om, hvordan denne her ugle kan klare sig ud i naturen og finde noget. Farvel! Stop her. Okay.